Ja, det er Dr. Lange. Du behøver ikke længere være bange. Er du stadig Ius, ja. Lavtrykket, ja. Det lugter af ketamin, måske med en knivspids dopamin, ja. Nej, han skal præs på leje. Det klarer du helt fint selv, ja. Hvis han aspirerer, så ligger han på siden, og så ren. Det klarer du fint, du er så dygtig. Sådan der det, hej. En gang der var jeg hård som granit. Jeg var ung og smuk og klog og sej. Som forvagt, ja der kunne jeg sgu mit skidt. Men nu har tvivlen grebet mig. En bagvagt kan også være bange. Der er så mange ting, der kan gå galt. Epiduralen, den kunne gå spinalt. Jeg er bange for de nye ting, der kommer. Sundhedsplatformen især. Bange for at skrive notater selv. For at miste 4 sekretærer. En bagvagt kan også være bange og synge lange bange sange. Selv en forvagt synes jeg er et skvat. Jeg giver op. Jeg tror jeg kalder Matt. Bagvagt. Lange fra OP. Vi er fuldstændig lagt ned. Og jeg står lige med en ASA6-patient. Ilios rumperet af overtanorisme. Og nu har han selvfølgelig aspireret massivt. Sanden 40 stykker. Vi kan ikke rigtig ekstubere ham. Er det ikke noget for dig? Jo, det er det der. Sådan går det nogle gange med. Du sender bare forvagten med på tør. Så får vi smidt et nilum CVK i ham og får pusset ham lidt af. Hvad skal vi gøre, Elling? Jeg er bange for, at jeg skal lave fejl, når jeg skal sige svære navne på bakterier. Jeg er bange for patienternes familier, for de farlige hjernedødskriterier. En bagvagt kan også være bange og synge lange bange sange. I går der tog jeg kitlen omvendt på. Jeg tror vist jeg må lave en UTO. Jeg er bange for at jeg skulle være smittet. MRSA, ESBL med mere. Patienterne, de hoster og de nyser, og jeg bliver stresset
når vi skal isolere. En bagvagt kan også være bange og synge lange, lange bange sange. Vi har så mange, vi skal passe på. Vi har jo alle, vi skal passe på. En bagvagt kan også være bange og synge lange, lange bange sange. Vi har så mange, vi skal passe på. Vi har hinanden, vi skal passe på.